Det er godt, hvis din hunds foder er lavet af naturlige ingredienser. Men er ingredienserne optimalt balanceret? For meget protein? For meget salt? Eller for få vitaminer? Vi introducerer Hills Ideal Balance, skabt af Hills ernæringseksperter, med kylling og de rigtige naturlige ingredienser, der garanterer perfekt balance. Ingen majs, hvede eller soja, kun ingredienser, der holder din hund sund. Hills Ideal Balance. 100% garanti for afbalanceret ernæring.